Hej, det jeg har valgt at vise jer i dag, det er hvordan man fabrikerer sin egen QR-kode, også kaldet barcode. Jeg har fundet en hjemmeside, der hedder enigma.com, og inde på Enigmas hjemmeside, der kan man gå ind og vælge Create Barcodes, som der er vist her. Når I kommer ind på hjemmesiden, så er der flere forskellige muligheder, blandt andet website link, hvor man kan indsætte et link. I det her tilfælde så har jeg så valgt at vil bruge encoded message, som giver mig mulighed for at skrive et spørgsmål. Og i det her tilfælde der skriver jeg, hvad er kørelys på en bil? Og så, som I kan se, så ændres QR-koden løbende alt efter hvad jeg indsætter af tekst og symboler osv. En god ting at huske at gøre, det er blandt andet at indsætte en titel. For så har jeg mulighed for selv, når jeg skal finde min ark med QR-koder, og kan se, jamen, hvad drejer det her så om. Og der har jeg så valgt titel på den her QR-kode, at det er lys og lygter på en personbil. Nu kan I så se, at der er kommet tekst ned under jeres QR-kode. Man kan vælge flere forskellige størrelser af QR-koder. Man kan vælge en lille, man kan vælge en mellem, og man kan vælge en stor. Og ved at jeg ikke har mere tekst end det jeg har til at stå her, så passer det med at det lige er en linje, når jeg vælger den store kode, og det synes jeg personligt er pænere. Nu har jeg lavet jeres egen QR-kode, og det drejer sig om nu, det er at vi skal have kopieret det her billede over i en Word-dokument. Og det gør vi ved at vi holder venstre knap inde på musen, trækker hen over billedet, højreklikker og kopierer, går ned og åbner vores Microsoft Word, og det er et blankt dokument, vi højreklikker, sætter ind, og så har vi vores QR-kode. Jeg vælger så at gøre det lidt pænt ved at centrere billedet og gøre det lidt større, og nu har jeg faktisk jeres egen QR-kode med titel nedunder. Det så drejer sig om nu, det er at vi skal have printet vores QR-kode ud, men inden det, så skal vi have billedet gemt. Og der går jeg ind og giver det et navn. Og det kan være sådan noget som QR-kode. Så skal jeg lige have fundet ud af, hvorhen jeg vil gemme det, og jeg har så valgt på min skrivebord i første omgang. Og så gemmer jeg. Du skal være opmærksom på, at for at du kan aflæse en QR-kode, skal du have downloadet et program, der giver dig tilladelse til det. Hvis du har en iPhone, skal du gå ind på noget, der hedder App Store og downloade programmet. Og hvis du har en Android-telefon, skal du gå ind på noget, der hedder Android Market. Ellers vil jeg ønske jer god arbejdslyst, og jeg håber, at det er noget, I kan bruge i en del af jeres undervisning.